velkommen til en forklaring på, hvordan kodningssystemer virker med Jumpstash. Men start. Okay, så nu er vi inde på editoren her. Hvordan man laver et kodesystem sådan her. Aha. Og så skal man på koden her. Alene, og så går den her ned. Og så kan man komme ind til end her. Så sådan kodesystemet virker, det er, at de her tal, de går nedad, bla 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 bla, indtil de så pludselig, når de når grænsen her, så går de tilbage op. Så eller teknisk set, så starter med at gå ned, og så går de op, så ned, og så op. Men det er en anden ting. Så når man rammer her, så med hjælp af en sequence trigger, så sender den et signal, hver gang man rammer den, til dem her. Eller hver eneste gang man rammer den der, så sender et signal til den her, der mover de her tal op. Lad mig lige tjekke. Hver 9. gang man rammer den, så sender den et signal til dem her, der mover de her tal 9 ned. Og sådan er det for alle tallene. Hver eneste gang de mover op, bliver der plusset med en ID af 1. Og hver eneste gang, at de mover helt ned, så går ID'en til 0. Og sådan det så virker er, når man klikker på Alime, så sender den et signal til den her. Så går den igennem og siger, at hvis ID1 giver 6, altså hvis den her ID er gået op på 6, hvilket betyder, at hvis den her er 6, så tænker den, at så er det true det her, og så sender den til ID'en 1. Hvis det er falsk, så sender den til ID'en af 6, som gør det der. Aha. ID'en er 1, det er så den her. Så siger den, hvis ID'en er 2, giver 9. Altså det her. Så sender den et signal til 2, ellers til 6, som gør det der. Det er det så 2. Hvis den her ID'en er 3, giver 2. Altså at den her er sat til 2. Sådan her. Så sender den et signal til den her. Altså 3. Ellers til den der, hvor den så gør igen. Sådan der. Så hvis ID'en er 4, hvis ID 4 er lige med 4, sender den til 4. Det er godt nok mange fisk her. Ellers til 6, som gør og ID 4, det er så nummer 4, så det er 1, 2, 3, 4, altså den her. Hvis den så er 4, og de andre er så korrekt, så siger den ja, kan man sige. Så det sidste, den siger, at hvis item ID er 5, er 7, så sender den til 5, ellers til 6. Og 5, altså alt det her. Så det betyder, så har jeg, eller ja, det betyder så, at når alt det der er gået igennem, den der også er rigtig, så sender den til det her, som så sørger for, at man kan komme hen til end. Ja. Så har jeg lavet sådan en lille afdeling her, hvor der står nogle bogstaver og nogle tal. Så herovre, så er der A hen, her er A, og A er lyseblå, så er det lyseblå tal, at det der skal være det første. Og det lyseblå tal, det er 6, så det er 6 her, ikke? Sådan der. B er rød.
B har 9 på sig. Det betyder, at det her tal her, det skal være 9. Men det kan ikke være det første, for så har jeg den idéen nu, desværre. Så det skal man, der skal vi lige tælle op her. Jeg uploader også der level bagefter. Så når ID'en er 9 her, så er det C, der er. Og C er blå, så det giver 2. Så indtaster man 2. Så det sidder sådan der, 6, 9, 2. D giver 4. Så kan vi putte 4 på her. Ja. Så det er 6, 9, 2, 4. Og E giver 7. Så det er 7 her. Hvis man så kommer til, ups, jeg gik for langt, så don't worry. ID'en er stadig 0, når man kommer her. Det er problemet, jeg lige har fået fikset. Så man kan godt gå op til 7. Og så når det er gjort, så mover den her ned. Og så bare et enkelt tal, der er forkert. Så siger den nej. Men når den er nede, så kan man smutte ind i entry'eren. Og nu kommer jeg til at showcase det, og efter det uploader det. Og det er kun 534 objekter. Så meget lidt. Nå, så lad os smutte her. Go tutorial. Sådan her, så er vi inde her. Så det første, det er A, og det var 6. Så indtaster man 6. Det gør stadig 0 og niks. B var 9. Så der indtaster man 9. Og så C var 2. Så der indtaster man 2. D var 4. Så der indtaster man 4. Og E var 7. Så der indtaster man 7. Man kan faktisk også, hvis man kopierer det her level, når jeg uploader det, så kan man faktisk customize sin egen kode fra 0 til 9 selvfølgelig. Man kan ikke have 10 med, eller det kan man godt, men så skal man selv bygge det. Det kan man ved, at dem her, koden er faktisk mod 2-tallet. Så det her, den her, det er item ID 1, så der kan man egentlig bare, der er koden 6. Så der kan man egentlig bare sige, hvis nu man gerne vil have koden til at være, lad os sige 3. Og man så ændrer det der til 3,00. Men var der et dårligt navn? Nej, ja, det er jeg. Nå, legally. Hvis man så gør sådan. Det kan stadig godt være det. Altså, man kan customize sin egen kode, hvis man gerne vil det. Så her. Nu putter jeg lige øjet op. Korrekt her. Bemærk. Det her tal, det var før 6. Nu har jeg puttet det til 3. Fordi at jeg har ændret den her trigger til at være 3. Så når jeg så går ind her, så er det det, der er korrekt. Så man kan faktisk customize sin egen kode, hvis man går på papirlevelet her. Men jeg vil nu beholde det på 6. Nu skal jeg så verify det en til gang. Det gør jeg bare lidt hurtigt. Sådan der. Jeg uploader lige easy code tutorial. Så nu er det uploadet med ID'en 12 62 71 91 7.
håber det lærte jer noget. I må meget gerne subscribe og like den her video. Ses i næste video. Hej hej.